Hey. Hvis jeg ellers lige kunne fange din opmærksomhed, så vil jeg gerne spørge dig om noget. Hvad har du lige gang i? Er du ved at prøve at score mig, eller hvad? Nej, slet ikke. Faktisk noget af det sidste, jeg kunne finde på. Nå, hallo. Du er nok rigtig kommet i det selvbevidste hjørne. Styr på det hele, hva'? Og hvorfor så ikke? Jeg tænder bare ikke på din type. Det samme her, du. Og så dør jeg altså helt på dit hår og dit tøj. Som trods alt, der koster noget mere end den katastrofe, du selv render rundt i. Du skal ikke tale om stil til mig, så længe du går rundt og ligner en pose lort. Du ligner en krisetransport, der lige har kørt galt. Meget galt. Hvad var det egentlig, du ville? Jeg vil bare høre, om du ikke kunne tænke dig at komme med i biografen i aften. Jo tak, det vil jeg da gerne. You're making me want to. An open invitation to the dance.